Velkommen til Samfundstanker. Dagens gæst er Frederik Schaltz Buchholzer. Frederik er læge, ph.d. og postdoc ved Klinisk Institut på SDU. Vi skal tale om skolelukninger, vaccine af børn og det omfattende testregime, vi er i øjeblikket. Og vi skal tale om, hvordan vi kommer videre ud af den her situation. Og det aktuelle, det gør det aktuelt at diskutere det her lige nu, det er blandt andet af Thyra Grove Krause fra Statens Serum Institut og Jan Prausgaard Christensen, der er professor i immunologi. Begge har luftet den tanke, at man måske skulle fortsætte skolelukninger ud på den anden side af 5. januar. Jeg skal sige, at vi optager her onsdag den 29. december. Det er da den 29. i dag, er det ikke? Jo, det er. Jeg vil også nævne, at jeg har inviteret Jan Prausgaard Christensen til også at være med. Både Frederik og Jan var i TV2 News i går, altså den 28. december, med meget forskellige vurderinger. Og Jan Prausgaard Christensen, som er professor i immunologi, har jeg inviteret. Han har skrevet tilbage: kære Martin, jeg har ikke mulighed for at deltage i din podcast. Jeg bruger min ferie sammen med familien. Desuden tror jeg ikke, jeg kan tilføre mere til diskussionen, end jeg allerede har sagt. Med venlig hilsen. Det vil jeg udlægge sådan, at han siger nej tak til at deltage yderligere i diskussionen. Han havde trods alt tid under sin ferie til at være med i TV2 News, og derfor synes jeg egentlig også, at han burde stille op her til en uddybning, men det er selvfølgelig hans valg. Jeg er super glad for, at du er med, Frederik, og så må vi jo antage, at det, han har sagt på News, er dækkende for hans synspunkt, og han synes, at han har fået det frem, han skal. Lad mig lige sige lidt mere om Frederik. Han forsker blandt andet i Calmette-vaccinen, der primært gives mod tuberkulose, og en del af den forskning, den har han udført i Guinea-Bissau i Vestafrika i form af et forsøg, der vurderer virkningen af at give Calmette-vaccinen til nyfødte. Frederik, velkommen til Samfundstanker. Jeg antager, at du arbejder sammen med Christine Stabel-Bend, der har været gæst her 2 gange. Jeg kan prøve at linke til de samtaler, jeg har haft med hende. Er det korrekt antaget? Ja, det stemmer, ja. Hun var også vejleder på min PhD-afhandling, og nu er jeg postdoc i hendes gruppe. Så okay. Vi arbejder tæt sammen. Mm-hmm. Hvad fik dig til at stille op i TV2 News i går? Jamen, altså det egentlig det, jeg blev inviteret til at snakke om, det var, at lærerne var bekymrede for at komme tilbage i skole sammen med en masse børn på grund af den smittespredning, det kunne give. Så jeg blev sådan set egentlig lidt kastet lidt ind i samtalen, men jeg fik lov til at give mit bud og min holdning til, hvor vi står lige nu, og det var jeg rigtig glad for. Og jeg synes, det er ærgerligt, at Prausgaard ikke kunne være med, men jeg kan også godt forstå, at man får mange invitationer og henvendelser, så det er svært at nå det hele. Så det synes jeg ikke, vi skal være for sure over, men det ville have været sjovt at snakke med ham. Du er en venlig mand, Frederik. Jeg har oplevet det her nogle gange fra nogle af de her folk. Allan Randrup har jeg inviteret nu 4 gange. Seneste gang jeg inviterede ham, der sagde han, at han havde brug for at slappe af. Så jeg har lidt en oplevelse af, at der er nogle af de her folk, der ikke ønsker at stille op til en mere grundig debat om coronahåndteringen. Derfor så er jeg måske lidt mindre venlig over for Prausgaard, end du er. Og lad os få det noteret, at det er mig, der er lidt kritisk, og ikke dig, Frederik. Yes. Noget jeg vil sige, jeg til gengæld er kritisk overfor, det var, at Prausgaard sagde, at man får robust immunitet efter vaccination. Fordi det kan godt være, det gør sig gældende, eller det gjorde sig gældende i højere grad for de tidligere varianter, vi har haft med at gøre, om inden immuniteten faldt løbende og allerede efter 4-5 måneder var meget nedsat, men i den situation, vi er i nu, så får man ikke en robust immunitet over for omikron-varianten. Og det er jo det, vi burde diskutere, fordi det er den variant, der er den dominerende i landet, har været det i et par uger i hvert fald. Så det er den situation, vi står i, og det er det, vi skal diskutere, om vi får noget ud af det og vaccinere, og om det overhovedet er vigtigt, hvor høj vaccinationsdækningen er blandt børn i det aktuelle epidemiologiske billede. Og det kan godt være, at Prausgaard ikke har haft mulighed for at se de nyeste data. Det er også kun nogle dage siden, at det begynder at komme frem.
eller måske en uges tid, men i hvert fald er der nogle ret tydelige tegn på, at beskyttelsen desværre ikke er så god ud over for omikron. Og vi taler om en analyse fra Statens Serum Institut, ja, som vi nok skal linke til i show notes. Hvad viser den? Altså, de har lavet preprint, så det vil sige, at det er ikke fagfællebedømt endnu, men det har de lagt op. Og i det preprint, der er der i den første måned efter vaccination lidt over 50% beskyttelse mod omikron-varianten. Og den falder så praktisk talt til 0 inden for et par måneder, og faktisk går den ned i det negative område fra 3 måneder frem. Altså, det er nogen, der allerede har været vaccineret, hvor man så har kigget på risikoen for at blive smittet med omikron. Men det illustrerer jo egentlig også meget godt, at det med smitte ikke er specielt vigtigt længere. Må jeg lige stoppe dig et øjeblik? Ja. Kan det være... Tror du ikke, det er en... Altså, når du siger, at resultatet bliver decideret negativt, altså det vil jo sige, at det så var mere sandsynligt, at man blev smittet, hvis man havde vaccinen. Ja, altså fra 3 måneder frem... Tror du sådan et resultat er... Hvad skal vi sige? En fejl i metoden, eller en tilfældighed i tallene, eller tror du virkelig, det kan være sådan, at hvis man er blevet vaccineret, så er der større sandsynlighed for, at man bliver smittet? Altså, det kommer an på den gruppe, man sammenligner med, fordi hvis man sammenligner med uvaccinerede, og der er rigtig mange tidligere smittede i den gruppe, hvilket der jo er, og de er beskyttet i højere grad, så kan man jo godt ende med at få en negativ vaccine-efficacy. Ja. Hvis for eksempel halvdelen i den uvaccinerede gruppe allerede har været smittet. Jeg ved ikke præcis, om det er derfor... Det vil så også sige, antager jeg, at naturlig immunitet beskytter bedre mod at blive smittet igen end vaccine, hvis det er det, der er årsagen til det. Er det korrekt forstået? Det er der rigtig meget data, der viser efterhånden. Det var noget, som vi har været ude at sige tidligt, at det formentlig ville være tilfældet, og det var der rigtig mange, der var uenige i, men med tiden bliver der opfundet data, og så bliver man jo klogere, og det kan vi se nu, at det er meget, meget klart, at man har en længere beskyttelse, når man har været inficeret. Men det er ikke en perfekt beskyttelse, man kan godt blive smittet igen. Der er også mange, der er en stigning i reinfektionerne, hvor det er gået fra cirka 1% af de daglige smittede, der var reinfektioner, så er vi mere op på 4-5%. Så i hvert fald nogle 100 hver dag af dem, der er blevet smittet, dem, der har været smittet før. Mm. Og det er også derfor, jeg har været ude at sige, at vi alle sammen skal forvente at blive smittet, og måske også mere end én gang. Men heldigvis så er der blandt andet data fra Qatar, der viser, at man har en ekstrem lille risiko for svær sygdom, hvis man har været smittet før. Så ligesom med vaccinerne er man også rigtig godt beskyttet mod svær sygdom, hvilket bør være den vigtigste parameter, og ikke smittetallene. Og jeg er selv en, der går ind og tjekker smittetallene hver dag. Det bør vi holde op med. Vi bør ikke blive påvirket af det, fordi det er sådan helt psykologisk, ikke? Altså, så er der 10.000 eller 13.000 smittede og 666 indlagt og sådan noget. Altså, indlagt er så mere relevant, men især indlagt på intensiv, vil jeg sige. Mm. Men for at vende tilbage til SSI-studiet, så skriver de i de konkluderende bemærkninger, at det også kunne skyldes forskellige adfærd og sådan noget mellem vaccineret og uvaccineret, og det kan også godt være, altså at der var mere smitte blandt de vaccinerede. Men det er jo sådan set også en reel ting. Altså, vi økonomer har jo interesseret os for adfærd i den her problemstilling med covid hele vejen igennem, og det er jo sådan set en reel svækkelse af vaccinernes evne til på folkesundhedsniveau at reducere smitten, hvis folk begynder at opføre sig mindre forsigtigt, når de er blevet vaccineret. Det er jo en helt reel ting, hvis folk gør det, og hvis det så fører til flere gennembrudssmitter, eller hvad hedder det? Gennembrudsinfektioner. Gennembrudsinfektioner. Ja. Så er det jo sådan set en reel ting, man skal forholde sig til. Altså, at det at blive vaccineret også påvirker adfærd. Det kan det i hvert fald gøre, især når man får et coronapas, som gælder et helt år. Det gør det indtil den 15. januar. Har man et coronapas et helt år, hvor man jo kan gøre fuldstændig alt som normalt, bare man fremviser sin telefon. Det gør jo også, at alle får en fornemmelse af, at jeg kan ikke smitte, jeg kan ikke smitte videre, og alt er godt, og hvorfor er der nogen, der ikke er vaccineret? Det er jo det, der er en hel løsning. Men det har vi bare desværre faktisk et halvt år kunne se, ikke rigtig passer. Altså allerede for et halvt år siden kom de første data frem, der pegede på, at beskyttelsen mod smitte falder der omkring 4-5-6 måneder, og kommer ned omkring 50%. Så det er sådan set old news. Og det var Delta-varianten. Det var Delta-varianten. Med Omikron-varianten, der viser det her nye studie altså, at
så vidt jeg har forstået, og Frederik, nu må du korrigere mig, hvis jeg tager fejl, men sådan som jeg læser studiet, så den første måned, så er der en vis beskyttelse, forholdsvis højt, 70% eller sådan noget, er det ikke sådan noget, 50%? Nej, jeg synes, det er lidt omkring 53%, okay, men 50, der er i hvert fald en beskyttelse. Ja. Og så allerede måned 2, der er der en så stor usikkerhed, at det går fra minus 20 til plus 40 eller sådan noget, den stil. Det fortæller mig med den måde, jeg som samfunds, med samfundsvidenskabelig baggrund, altså hvis det var samfundsvidenskabelig studie, så vil jeg sige, det her er ikke signifikant forskelligt fra 0. Det går fra et minus korrekt. Til et plus. Ja. Det kan godt være, at middelværdien ligger lidt over 0, men vi kan ikke sige signifikant, at det allerede efter en måned er bedre at være vaccineret end ikke at vaccineret, hvis det handler om smittespredning. Ja, altså ud fra en statistisk betragtning, så inkluderer det interval, sikkerhedsintervallet, som man kalder det, det inkluderer 0, og det vil sige, at der ikke er nogen effekt. Men det behøver man faktisk nærmest ikke at lave et studie for at konkludere, for vi kan bare se smittetallene, hvordan de er eksploderet i højt vaccinerede lande. Altså Danmark har en høj vaccinationsdækning, Island, England, og Frankrig også eksploderet helt vildt, Portugal. Altså, der er en masse lande, der har rigtig høj vaccinationstilslutning, som har rigtig meget smitte, og det var ikke det, vi havde forventet. Og det er fordi, beskyttelsen er så nedsat over for omikron-varianten. Ja. Så det er en ny situation. Mod at blive smittet, ikke mod at blive smittet. Lige præcis. Og det er den rigtig vigtige pointe, især i forhold til den her diskussion omkring børnene. Ja. Der er det en rigtig vigtig pointe. Ja. Men så kan jeg kan slet ikke forstå, hvorfor Thyre Grove Krause fra Statens Serum Institut så i går, den 28. december, lufter den mulighed at forlænge skolenedlukninger, fordi kun 38,5% af børnene mellem 5-11 år har fået første vaccinestik. Hun siger, nu citerer jeg, vi vil helt klart gerne have tilslutning blandt skolebørn højere op, fordi det er jo simpelthen at det, der skal til for at holde skolerne åbne. Hvad drejer altså, hvis Statens Serum Institut har ret i, at allerede efter en måned, så er sandsynligheden for, at et barn smitter et andet barn, omtrent den samme, hvad enten barnet er vaccineret eller ikke vaccineret, altså en måned efter vaccinen. Ja, man kan sige, at de data er jo ikke lavet for børn, men man kan formentlig godt overføre det til børn, ikke? Altså at der også er en væsentlig nedsat risiko for smitte. Og noget andet, jeg faktisk vil sige, også er meget vigtigt i den debat, som jeg ikke rigtig forstår, og ikke blev nævnt, og heller ikke blev nævnt i TV2 News, som jeg forstår det, det er, at der er en meget høj andel af børnene, der allerede har været smittet. Altså jeg kiggede faktisk på tallene i går, og der var det 84.000, ud af de 6 årgange, ikke? Altså fra 5 til 11 år, det vil sige 6 årgange. Der er nok 60.000 måske hver årgang, så det er 360.000 børn. Ikke? Altså, det er næsten 25%, der er bekræftet smittet, altså som har fået lavet en test, som er positiv, og der er jo et mørketal, som, altså selv hvis man er lidt konservativ, så må det vel være 50% ekstra, måske op til 100% flere, der reelt har været smittet. Der var også nogen, der slet ikke får nogen symptomer. For eksempel min egen datter faktisk. Min kone var smittet her i starten af december, og ret syg, jo, det var nok delta. Men der, jeg har været smittet selv, jeg blev ikke smittet igen. Men min datter, hun er uvaccineret, og var heftigt eksponeret til sin mor. Altså hun kom ind og trøstede hende, og krammede hende og sådan noget. og min mor var syg en hel uge. Men hun kunne ikke lave en positiv test. Altså der var en eftermiddag, hvor hun begyndte og hoste, sådan tør hoste, så tænkte jeg, nu er den der. Nu tager vi ned og bliver testet, så vi får afklaret, at hun er smittet, og så kan vi ligesom vide, hvornår hun kan komme tilbage i børnehave og sådan noget. Men hun kunne ikke give en positiv test. Så der, for det første er der alle dem, der har været smittet. Det er 23%, hvis man regner de tal. Og så er der en ekstra portion, som har været smittet, men hvor man bare ikke har en positiv test. Der, jeg vidste faktisk der er mange, ikke, det var så mange. Det er 23%. Nej, jeg blev faktisk også overrasket, men der har faktisk været uger, hvor 2% af de forskellige inddelinger har været smittet bare på en uge. Så det skal man jo ligesom lægge til alle dem, der er vaccineret, og de er jo altså alt tyder på, at de er væsentligt bedre beskyttet end dem, der er vaccineret. Så for eksempel, hvis du har en hel klasse, hvor stort set alle har været smittet, hvorfor skal de så sendes hjem? Altså, det er i hvert fald noget, der er rigtig vigtigt at tage med i den diskussion, at der er rigtig mange, der allerede er smittet. Det var også derfor, man i England frarådede at vaccinere indtil videre de 5-11-årige, og da deres uafhængige panel kiggede på data for de 12-15-årige, så frarådede de det også,
Blandt andet fordi der var så mange, der allerede havde været smittet, som derved ikke havde nogen gavn af at blive vaccineret. Ikke nogen markant gavn i hvert fald. Så det er jo også et vigtigt aspekt at have med i betragtningen, at altså, problemet er allerede ved at løse sig selv, så at sige, i forhold til i hvert fald, at om man vil få meget markant smittespredning i skolerne. Men altså, man må antage, at det, som Statens Serum Institut ser for sig, det er, at man i løbet af december og starten af januar vaccinerer en hel masse børn med henblik på, at de i januar måned har en lidt højere beskyttelse imod smitte. Men når man så accepterer, at allerede i februar, der vil den virkning være væk. Altså, man køber en måned ved at vaccinere. Det vil den jo formentlig, og så er der jo også det. Der er jo også det, at der går lidt tid, før vaccineeffekten egentlig slår igennem. Ikke? Altså, et par uger, ikke? Det vil det nok være. Men dog er der egentlig også data, der antyder, at en dosis, men det er så igen ikke omikron-data, men altså fra tidligere, men der er allerede en dosis til børn faktisk, giver en meget godt antistofrespons. Men det store problem er jo, at vores vacciner er baseret på en 2 år gammel variant. Altså wild-type Wuhan-varianten, ikke? Ja. Og det er jo mange, mange, for en virus, der har inficeret nok over 1 milliard mennesker, er det jo utrolig lang tid siden rent evolutionært. Og især omikron har en masse mutationer på spike-proteinet, og det er jo nok derfor, at vaccinerne ikke virker så godt. Så jeg vil have mindre fokus på vaccinationsdækningen overordnet set blandt børn, fordi jeg har svært ved at se, at det vil gøre den store forskel for den generelle smittespredning i samfundet. Og så synes jeg jo også, at det er værd at tage hul på en debat om, at spillereglerne er ændret igen med omikron. Altså, der er meget data fra andre lande, og faktisk også fra Danmark, som peger på, at det er en mildere variant. Og det vil myndighederne ikke helt sådan grønt blåstemple nu. Jeg kan også godt forstå, at man gerne lige vil afvente lidt og være helt sikker i sin sag. Men når jeg kigger på data, så ser jeg data fra et hav af lande, der tyder på, at der taler om en meget mild variant. Den kommer mindre ned i lungerne og mere op i de øvre luftveje, hvilket jo er en god nyhed, fordi det er når der kommer ravage ned i lungerne, alle problemerne opstår. Desuden har vi væsentligt bedre behandlinger på hospitalerne, så det er jo også en game changer i forhold til sidste år. Og så har vi rigtig mange, der tidligere har været smittet, og vi har rigtig mange, der er vaccineret, som er beskyttet mod svære sygdomme. Og jeg synes egentlig, at vi skal til at snakke om omikron måske ikke er en velsignelse, at den er kommet, fordi vi har set skyrocketing infektionstal i hele Europa. Altså alle de lande, hvor den her rodfæstet, der skyder smittetallene afsted. Men indlæggelsestallene ser flade ud, og især på intensiv, det ser vi også i Danmark. De er forholdsvis flade, ikke? Forholdsvis flade, ja. Altså ikke helt flade, men stedet lidt, men jeg er ikke stedet i samme omfang. Jeg er enig i, især på, jeg har også bemærket, altså indlæggelsestallene er stedet lidt fra 300-400 til nu en 500-600, men jeg har slet ikke set den samme stigning på intensivindlæggelser. Nemlig, da jeg kiggede i går, var der 50 på intensiv på landsplan. Ja. Og altså i sidste år, da det virkelig var ved at brænde på, og der var væsentligt flere indlagt på intensiv, der kom man med nogle tal, hvor man sagde, at man godt kunne øge kapaciteten til op mod 1000, hvis det var nødvendigt. Nu har vi så set, at kapaciteten faktisk er faldet i løbet af år, hvilket jeg også var ude og kritisere, fordi det synes jeg er meget, meget ærgerligt, at vi ikke er klar, hvis det skulle blive slemt. Så det håber jeg, at man kan få ændret på, men i hvert fald, så hvis vi tidligere har kunne øge kapaciteten til næsten 20 gange så meget som dem, der er indlagt i dag, så er det ikke så bekymrende overhovedet. Altså, og jeg har også lige set nogle tal fra i dag også, hvor at, altså, jeg tror, det var 24 region hovedstaden, der var indlagt på intensiv. Og det er selvfølgelig nogen, der kræver mange ressourcer, men det er et meget lille antal i forhold til, at vi er et rigt samfund. Så det skal vi kunne klare. Vi skal også kunne klare væsentligt mere end det. Og det skal i hvert fald ikke være det, der er årsagen til, at vi lukker skolerne osv., fordi det vil jo koste formuer, altså. Og jeg kan huske, jeg så nogle tal for et par uger siden, hvor at bare fra 0 til 4. klasse, altså det var et par milliarder, det koster per uge i totalt set, fordi forældrene kan jo så ikke arbejde i samme udstrækning, og altså samfundet går ret meget stå af det. Og så er der alt det med børnenes trivsel i øvrigt, og deres fremtidsmuligheder, deres indlæring og trivsel og mental sundhed og sådan noget. Men ja, det er svært at lige at sætte tal på, men lige sådan umiddelbart, så koster det et par milliarder altså om ugen, og måske endda mere end det. Der er efterhånden en hel del studier af børns både trivsel og indlæring, der giver nogle ret bekymrende resultater. Og
Der er jo nogle studier, især fra udlandet, men også fra Danmark, der peger på, at det rammer. Altså, nogle børn klarer det fint at sidde hjemme og lære. De er motiverede, dygtige, har forældre, der bakker dem op osv. Men det gælder ikke alle børn. Og der er nogen, der stort set ikke lærer noget, når de er på online derhjemmefra. Og det er typisk de børn, vi i særdeleshed generelt bekymrer os mest om. Altså, det er de marginaliserede, og dem, der kommer fra svære kår. Ja. Det er dem, det går ud over. Det er dem, vi faktisk skal gøre allermest for at beskytte, for de andre skal nok klare den. Men de børn får det endnu sværere. Jeg vil dog sige, at der er en vis risiko for, at alle børn får lært mindre i skolen, og faktisk vi får nogle årgange, der aldrig rigtig får indhentet det helt, ikke? Det tror jeg også. Altså, det er ikke gratis for nogle af børnene. Der er nogen, der rammer mere end andre, men det har selvfølgelig påvirket dem alle. De skal jo i skole. Det er jo deres hverdag, og det er deres fremtid, det drejer sig om. Så der skal være nogle meget vigtige argumenter for ikke at sende dem i skole. Og det synes jeg ikke, at den nuværende situation overhovedet berettiger. Jeg blev faktisk overrasket over, at det er det, vi skulle til at diskutere igen. Fordi vi står et helt andet sted, end vi gjorde sidste år. Vi har en høj vaccinationsdækning i Danmark, og det beskytter de voksne mod svær sygdom og død. Og vi har bedre behandlinger også. Altså, vi har jo verdensklasse forskning i Danmark, der sammen med internationale kolleger har bragt os milevidt fremad. Og vi har også en vis grad naturlig immunitet i samfundet, og så har vi, hvad alt tyder på, en mildere variant. Så vi skal til at fokusere mindre på smittetallene og mere på, hvordan det står til på hospitalerne. Og jeg var jo da også selv forbi Rigshospitalet her sidste uge med min kone, som er gravid til sådan nogle rutineundersøgelser. Og det spillede bare. Altså, de var fulde af overskud, og der var ikke nogen ventetid, og folk var søde og venlige. Og, altså, ja, der var altså ikke noget som helst indtryk af krise der for os. Fordi hvis det virkelig var ved at knække, så ville størstedelen af det personale jo blevet sendt hen på covid-afsnit, og der ville slet ikke være mulighed for at lave sådan mere rutinepræget ting. Det er slet ikke der, vi er. Og tak Gud for det, altså, men derfor så skal vi jo også lige holde klaphesten og kigge på data og løbende vurdere vores handlinger ud fra, hvor slemt står det til, og hvad er det for en variant, vi står med. Og heldigvis har vi jo en undervisningsminister, Pernille Rosenkrantz-Theil, der indtil videre har sagt, at jo, skolerne skal åbne den 5. december, men hun tilføjede så, at hvis der kommer en faglig vurdering, eller en sundhedsfaglig vurdering, der peger i retning af, at det skal man alligevel ikke, så er de åbne over for det. Ikke? Og der er det jo bekymrende, og det er derfor, vi har den her diskussion også to. Der er det jo bekymrende, at det næste, der sker så, er, at netop Statens Serum Institut faktisk går ud og taler om, at det kan godt være, at det ville være smart at forlænge skolelukninger. Og hun så bliver fulgt op, Ove Krause, af Jan Prausgaard Christensen, der i den TV2 News udsendelse, du også deltog i, siger, jeg tror ærligt og redeligt, at det bedste lige nu er at forlænge det en måned, hvor børnene blev hjemmeskolet, hvis man til gengæld også lovede hinanden, at så mange som muligt blev vaccineret i løbet af den måned. Og jeg synes, der er to aspekter i det. Det ene, det er, hvordan kan den her situation berettige til at diskutere yderligere skolelukning? Altså, skulle skolerne overhovedet have været lukket her i december? Jeg har svært ved at se rationale for det, det kan du kommentere på. Men derudover, så kunne man jo også godt diskutere det fornuftige i overhovedet at vaccinere børn i den alder. Altså, de har ikke gavn af det selv. Det er i det omfang, man synes, man skal anvende lægelig intervention, medicin, over for et individ for at gavne andre individer, det er jo også en principiel diskussion, så er det altså en gavnlig effekt for folkesundheden, som tilsyneladende kun virker en måneds tid. Altså, lad os prøve at tale lidt rundt om det, både som det konkrete i det, altså hvad er rationalet egentlig i det her? Både vaccinerne og skolelukninger, og også det principielle i, at vi er kommet væk fra at tale om medicin som noget, der skal gavne den enkelte til, at det er noget, man skal tage for at udvise samfundssind, også selvom det ikke gavner en selv.
Ja, det var mange ting på en gang, Martin. Ja, det var det. Lige starte med at kommentere. Altså for det første, så ligger det aktuelle antal indlæggelser, daglige indlæggelser, under den nedre grænse for SSI's estimat. Altså, ligesom hvis man siger, i aften til juleaften, der vil jeg drikke mellem 3 og 30 glas rødvin, så lå det under det, ikke? Altså, så det ligger under det mest optimistiske, så det er jo en rigtig god nyhed, som er vigtig for forståelsen af situationen. Noget andet, der også er rigtig vigtigt, det er... Kan du lige uddybe det? Jeg forstår ikke, hvad det er, du siger. Du taler du om en prognose, de har lavet på et tidspunkt? Ja, de har lavet en prognose, hvor de har estimeret, hvor mange indlæggelser de frygtede eller håbede, eller hvad man skulle sige, ville komme. Og der ligger det faktisk lige lidt under den nedre grænse for hvad deres prognose sagde. Så der er færre indlæggelser, end vi kunne have frygtet, i forhold til, hvor mange smittede der er. Formentlig fordi omikron er en mere mild variant. Ja. Det er den ene ting. Den anden ting er, at vi har åbnet skoler igen nogle gange efterhånden, og der har man været meget bange for, at smitten vil eksplodere, men der er faktisk ikke kommet en eksplosion, når man har gjort det. Så erfaringsmæssigt, så har det ikke været et kæmpe problem med åbne skolerne. Det har faktisk ikke gjort en forskel. Det kan så også godt være, at det har været på et tidspunkt, hvor der var mindre smitte i samfundet, men det er imodvæk vigtigt at holde sig for øje, at det er ikke sådan, at det har været en fuldstændig smittebombe. Og det kan være, at det er, fordi børnene er smittet i kortere tid, de clear infektionen hurtigere, så de smitter ikke lige så meget, og de smitter måske mest bare hinanden. Så er der nogle kommentarer i forhold til det her med altså samfundscenter og blive vaccineret for at beskytte andre. Det er rigtigt nok, at det er et nybrud i forhold til, hvordan man traditionelt har vaccineret, i hvert fald i forhold til børn. Så man kan godt sige, at covid-vaccinationen af børn ikke følger de overordnede principper, der er for at indføre børnevacciner. For eksempel vaccinerer man jo heller ikke mod influenza og skoldkopper, selvom at det faktisk er sygdomme, i hvert fald influenza voldsommere for børn, og der er flere, der dør af influenza, end der er covid. Også da det var delta-varianten? Okay. I hvert fald historisk set har vi haft flere dødsfald fra influenza, end vi har covid blandt børn sådan i løbet af årene. Er der ikke andre lande, hvor børn i høj grad bliver vaccineret mod influenza? Jeg har en fornemmelse af, at de gør det mere i USA. Altså, jeg kan ikke lige huske, om de bruger influenza-vaccinen i USA, men de har et meget mere voldsomt vaccinationsprogram til børn overordnet set. Altså, jeg tror, de får i alt 40-50 vaccinationer. Det er jo sådan, nogle af dem er jo 3 eller 4 stik, ikke? Men de giver rigtig mange vacciner til børn. Det gør de. Og det er jo et spørgsmål om, hvordan man ser på data. Er det værd at vaccinere, hvis risikoen er meget lille? Er det så værd at vaccinere mod en sygdom? De vaccinerer for eksempel mod skoldkopper. Og lige præcis skoldkopper er egentlig en vaccine, som vi godt kunne have tænkt os at give til vores datter. Men hun boede de første par år i Afrika, der har man slet ikke. Men i Danmark vil vi nok gerne have gjort det. Fordi det er sådan set en sygdom, hvor man... Altså, hun var syg i 5-6 dage og sådan noget. Hun har nærmest aldrig været syg ellers, men der var hun faktisk rimelig syg, og hun har sådan en lille ar op på panden og sådan noget. Det kunne vi egentlig godt have tænkt os, at det er en god gennemtestet levende vaccine med meget få bivirkninger. Grunden til, at vi ikke bruger den i Danmark, det er fordi generelt så er skoldkopper en meget mildere sygdom, når børn får den, end når voksne får den. Så for at vaccinere og forhindre, at voksne får skoldkopper, så skal man have en meget høj vaccinationsdækning på over 80%, for at der er flokimmunitet, og for at det ikke så spreder sig til de få uvaccinerede, når de bliver voksne, og de bliver svært syge. Mm. Og det har man vurderet, at man ikke kunne nå op på, så derfor lader man være med at vaccinere den. Og det har de åbenbart vurderet, at de godt kunne nå op på i USA. Jeg ved ikke, om det er obligatorisk at blive vaccineret mod skoldkopper, men altså, det er i hvert fald sådan nogle ting, man traditionelt vurderer det her ud fra. I forhold til covid-vaccination af børn, så var jeg betænkelig ved det allerede, da det blev annonceret, og det blev også meget hurtigt besluttet. Altså, det var jo lige efter, at EMA godkendte det, så besluttede man, det gør vi. Der har de været lidt mere... EMA, det er det europæiske medicinalagentur, ikke? Eller sådan noget, der stil hedder det. Ja. Jo, lige præcis. Og der har man været lidt mere tøvende hos vores nordiske naboer, også i England for eksempel, hvor man har sagt, lad os lige se noget mere data på sikkerhed, og lad os lige overveje det grundigere. For eksempel, fordi man også har kigget på, hvor mange af børnene har allerede været inficeret alligevel, og har så ikke nogen særlig fordel af det. Men i Danmark valgte vi at glø på, og i den forbindelse så blev vores datter jo også tilbudt at blive vaccineret, og det valgte vi at afvente med, fordi jeg var allerede bekendt med, at beskyttelsen var relativt dårlig mod delta-varianten, men dog væsentligt bedre end mod omikron, men at beskyttelsen efter en 4-5 måneder er aftaget ret markant. Så jeg var allerede klar over, at
vi kunne vaccinere vores datter, men hun ville nok alligevel blive smittet senere hen. Og så synes jeg faktisk ikke rigtigt, at det var værd at plage hende med to stik, og de forventede bivirkninger, der er jo, altså, det er ikke fordi, jeg er specielt bekymret for alvorlige bivirkninger, men trods alt er der jo mange børn, der får det skidt i en dag eller to. Der er en andel, der ikke kan komme i skole, børnehave efter vaccination. Og det synes jeg egentlig ikke helt var værd at plage hende med, når jeg samtidig kunne se, at sygdommen er så mild hos børn. Det er 1 ud af 1.000, der får svær covid, hvis de bliver inficeret, og det er jo overordnet set blandt raske børn, er den risiko så mindre, fordi det er især børn, der allerede har sygdomme i forvejen. De slås med komorbiditeter, som vi kalder dem. Det er især dem, der har højere risiko for svær covid. Så blandt raske børn vil det tal jo være endnu lavere. Det er også meget, meget få, der bliver indlagt. Så svær covid, hvad vil det sige? Vil det sige, at man har feber og ligger i seng i nogle dage, eller vil det sige, at man bliver indlagt? Du kan definere det på forskellige vis. Jeg kan faktisk ikke, det studie, jeg har læst om det, der kom frem til det, jeg kan ikke helt huske, hvordan de definerer det, men det vil nok være noget med indlæggelse. Altså, okay. Eller at man skal ses hos læge og den slags. Altså, det er ikke, at man hoster skidt. Hvis man kan klare det derhjemme, så vil jeg ikke sige, at det er svært covid. Men det, der er i hvert fald der er bred enighed om, at covid ikke er en slem sygdom for børn, og det er ikke på grund af, at der er for at beskytte dem, at vi vaccinerer dem. Det er, som du siger, for at mindske smittespredningen i samfundet, og dermed få sådan en teoretisk overført beskyttelse, især vores ældre og andre, der er i risiko for svær covid. Og i og med, at vi står i en anden situation nu, af de årsager, jeg nævnte, altså formentlig mildere variant, høj vaccinationsdækning, der beskytter mod svær sygdom, og bedre behandling er også vigtigt at nævne, altså flere piller osv., og vi har meget bedre forståelse for, hvordan sygdommens dynamik, når folk bliver svært syge. Dermed så er argumenterne jo allerede mindre for at vaccinere børn, og så har vi oven i det her med, at beskyttelsen ser ud til at være nærmest fraværende, når vi snakker omikron. Ikke? Altså hvis du ser på, hvem der blev smittet under omikronbølgen startede, mens man stadigvæk sekventerede og kunne se, hvilke varianter folk var smittet med. Der var det jo sådan, at der faktisk var 92% af dem over 12 år, der blev smittet, det var vaccineret, og de udgør knap 90% af befolkningen over 12 år, de vaccinerede. Så der var faktisk lidt flere vaccinerede end uvaccinerede relativt set, der blev smittet, og det kan jo så skyldes, at der er mere naturlig immunitet blandt de uvaccinerede. Det vil være nogle folk, der har været smittet og ikke synes, det er værd så også at blive vaccineret, eller bare imod at blive vaccineret. I hvert fald, der var lidt højere risiko for at blive smittet, hvis man var vaccineret i de data. Det er jo ikke studier som sådan. Det er bare rå data, så det skal man have som forbehold. Men den eksplosion, vi har set everywhere blandt lande med høj vaccinationstilslutning, det peger jo på, at der er meget lille FN i beskyttelse. Så er der så den mulighed, at en booster kan give noget additivt. Og det er jo godt for de voksne og for de ældre og for dem, der er i risikogruppe, men det er jo en irrelevant snak for børn. Altså det er slet ikke godkendt til børn, og det håber jeg heller ikke, at vi render ud i, at vi skal til at vaccinere vores børn adskillige gange hvert år mod en sygdom, som ikke er farlig for dem, og med en vaccine, der beskytter så lidt, som den gør. Det synes jeg, ja, og i særdeleshed, hvis det er smitte, man vil bruge vaccinen til at forhindre, så taler vi jo om en månedlig booster. Ja, det er lige før. I princippet, ikke? Jamen, lad os så sige hver anden eller hver tredje måned. Altså. Ja, og så, men Martin, så er der jo så den mulighed. Altså, der er jo i gang, at man vil udvikle nye vacciner, ja, som er rettet mod omikron. Og hvis vi så, lad os sige, vi laver en lockdown i en måned eller to mere, eller lukker skolerne i hvert fald, og børnene så ikke bliver smittet der, så kommer vi så ud i, at så har vi en ny vaccine, de skal have i stedet for, og så er der noget beskyttelse ved den, og så kommer der sikkert en ny variant bagefter. Og så skal skolerne lukkes igen, og så skal de vaccineres igen mod den nye variant. Altså, det stopper jo aldrig, vel? Det stopper først, når vi accepterer, at det her det er en sygdom, som kommer til at være cirkulere i vores samfund, og folk, børn, ældre osv. kommer til at blive smittet. Og det er ikke et stort problem, så længe dødeligheden ikke følger med, og så længe intensivindlæggelserne følger med, så er det noget, vi skal lære at leve med. Altså, ligesom vi lever med influenza, ligesom at der er mange andre coronavirus, der også cirkulerer fra tidligere pandemier. Altså, det er nok en femtedel eller en fjerdedel af alle de snotnæser, børnene får i børnehaven i forvejen, som er forskellige andre coronavirus. Og det er jo måske også derfor, at de har noget beskyttelse mod covid-19. Så
Ja, jeg synes, vi skal nytænke det her, og jeg synes, vi skal overveje, om ikke omikron er en velsignelse, fordi folk bliver smittet i hobetal, men det afspejler sig ikke i de vigtige parametre, nemlig intensivindlæggelser og dødsfald. Det gør det ikke, og der faktisk er en stor andel af dem, eller ikke en stor del, men en væsentlig andel af dem, der bliver indlagt, de er også indlagt af andre årsager, men med en positiv test, på grund af den måde, man gør det op på. Altså man skal bare have en positiv test inden for et tidsrum, inden for jeg kan som 2 eller 4 uger, men altså hvis man er testet positiv, og så bliver indlagt på grund af noget andet, så står det i indlæggelserne. Så derfor vil indlæggelserne jo også stige, når smitten eksploderer i samfundet, så vil, der er jo altid en andel af folk, der ligesom bliver indlagt af en eller anden årsag, så derfor vil det jo også give en stigning i tallene. Og det er derfor, det er især de intensive op til, altså folk, der ligger på intensiv, der er vigtige, fordi der vil det næppe være andre årsager. Altså, ja. Der er den optionsdiagnose, der hedder covid, og det er nogen, der er svært lungesyge og har virkelig brug for medicinsk assistance på grund af covid. Ja. Det du taler om nu, det kom frem blandt andet i Berlingske i går, så vidt jeg husker. Okay. Og som jeg forstod talte, så er det omkring 30% af de indlagte. Jeg synes også, jeg så et tal. Som ikke er indlagt for covid-19, men som er indlagt og tilfældigvis også har covid-19. Det er korrekt. Det kan jo også undre lidt, at man ikke er mere forberedt på at lave mere retvisende tal på det her. Ja, vi kunne godt bruge vores fremragende danske sundhedsdata bedre, ikke? Altså, vi har nogle af de bedste data i verden. Vi har et fantastisk CPR-system, som gør, at vi kan følge folk rundt i alle kroge af systemet. Og man kan faktisk godt i sundhedsplatformen bare gå ind og vælge aktionsdiagnose COVID-19, og så kan man fortælle på, hvem der er indlagt på grund af det. Så det burde være nogle tal, som vi i højere grad bruger. Og jeg ved, Jakob Rosenberg, han har lagt op og opdateret os løbende. Og det er mere meningsfyldt at kigge på de tal og se på, jamen, hvem er det egentlig, der, hvor høj er belastningen af vores hospitalsvæsen. Og det skal selvfølgelig nævnes, at covid-patienter generelt, de kommer i isolation og sådan noget, så der er jo også en belastning af den vej. Men det er jo sådan mere overført, at det er, fordi man vil forhindre smittespredningen. Det er ikke, fordi de er indlagt på grund af covid. Men i det hele taget, så har vi brug for, at vi sikrer vores sundhedsvæsen. Det er det allervigtigste for at forhindre dødsfald, og det er en meget billigere og bedre måde at gøre det på, end at lukke skolerne, som vil koste så mange milliarder og skabes rigtig meget mistrivsel og være rigtig synd for børnene. Ja, ja. Vi er et mærkeligt sted lige nu i debatten, fordi det, du taler om, ligesom at acceptere, at covid er kommet for at blive, og at vi nok alle sammen skal have det på et tidspunkt, det er forskellige myndighedspersoner er jo begyndt at sige, for første gang faktisk, vi er nogen, der siden marts 2020 har efterlyst en dialog og en formidling og en kommunikation om det langsigtede i det her. Hvad er den langsigtede plan? Hvad kan vi forvente? Og det har været uklart, om man havde en slags, altså helt ude i den ene ekstrem, det kunne være sådan en zero covid strategy, ikke? Som man tilsyneladende har stadig i Kina, og som man har haft i Australien, hvor man har slået meget hårdt ned, og faktisk på mange måder afskaffet det liberale demokrati og det frie samfund i Australien. Det synes jeg har været uhyggeligt at se på, det der er foregået. Det har vi selvfølgelig ikke været i Danmark. Vi har faktisk været forholdsvis milde i sammenlignet med mange andre lande i vores restriktioner, men de har dog været meget indgribende sammenlignet med noget som helst, vi kunne have forestillet os for bare et par år siden. Og det har været lidt, altså i starten, da man kommunikerede om det her, der var det noget med den grønne og den røde kurve. Så der var forståelsen altså, at det bare skulle bredes ud, men at vi nok alle sammen skulle have det. Og så var det ligesom, fortællingen ændrede sig, og det blev uklart, hvad målet egentlig var. Og statsministeren begyndte at tale om, en smittet er en for meget, og Kåre Mølbak flørtede med ideen om, at måske kunne man alligevel godt udrydde det helt, og sådan noget. Ikke? Altså, jeg tror, det blev sådan lidt overrasket over, hvor utrolig effektivt befolkningens adfærdsændringer var. Ikke? Vi begyndte at holde afstand, og så faldt smitten faktisk meget drastisk, og det faldt også sammen med, at det blev forår og så videre i Danmark i 2020. Og så har vi faktisk haft en periode, nærmest indtil nu vil jeg hæve det, du skal endelig erklære dig uenig, hvis du er det, hvor det har været uklart, om vi egentlig forventer, at det her er noget, de fleste af os skal have, eller om vi på en eller anden måde kan holde det nede, således at det kun bliver en 15-20%, der måske får det på et tidspunkt, og det er målet. Nu har vi for første gang lidt en kommunikation, der siger, at det er sgu nok os alle sammen, mere eller mindre,
potentielt de sårbare, det kan vi komme til, og hvordan vi kan beskytte dem, der skal have det her. Altså for eksempel så reagerede formanden for børnelægerne, Claus Birkelund Johansen, på det her forslag om at fortsætte skolelukninger fra Statens Serum Institut, ved at sige til radioavisen, han gik i rette med Thyre Brug Krause, sådan kan man i hvert fald udlægge det. Han siger, at det er vigtigt for børn, at de kommer tilbage i skole, og det fællesskab, der er der. Det er vigtigt, at vi sikrer, at deres fritidstilbud åbner igen til januar, altså jeg mener begyndelsen af januar. Den mistrivsel, der findes blandt børnene, er ret udtalt med den usikkerhed, som kommer i forbindelse med skolelukninger. Og så er det også formentlig et vilkår, uanset hvad vi gør, at de fleste af børnene vil blive smittet på et eller andet tidspunkt. Det er det, du siger, det er det, han siger. Det er det, vi begynder at høre mere og mere fra myndighederne. Jeg synes ikke, politikere har begyndt så meget at sige det endnu. Men vi er lidt et underligt sted, hvor man på den ene side siger det, og på den anden side stadig taler om at lukke skoler og at vaccinere børn for at forhindre, at de bliver smittet. Er diskussionen ikke lige skizofren i øjeblikket? Altså, jeg vil sige, jeg synes faktisk ikke, at strategien har været uklar. Jeg synes, den har været meget tydelig, men jeg synes, at man har lagt for mange æg i en kurv. Og det er, fordi man har lagt alt vægt på vaccinerne. Og man har troet, at de ville beskytte så godt, at man kunne basically udrydde covid, i hvert fald så der kun var meget lidt smittecirkulerende. Og der må man jo så sige, at de studier, vi så i starten, hvor follow-up kun var ved 3 måneder fra Pfizer osv., der så det jo også ud, som om der var en fabelagtig beskyttelse mod smitte. Altså primary outcome var infektion, positiv PCR, og beskyttelsen var omkring 95%. Faktisk var Pfizers CEO, han var ude 1. april her i år og tweete, at beskyttelsen var 100% i Sydafrika i noget trialværk, de lavede dernede. Så det er jo det, at alle gik og troede. Og vi var nogen, der prøvede at gyde lidt olie på vandene og sige, jamen altså, vi ved jo ikke, om der er en beskyttelse et halvt år eller et år. Det her, det er en ny teknologi, det er mRNA-vacciner, man ikke har brugt før. Når vi snakker influenza, så skal man jo også vaccineres en gang om året. Og det er ikke altid, de rammer plet og sådan noget, og der kommer mutationer. Vi gør opmærksom på, at coronavirus også muterer. Det muterer ikke lige så meget som influenza, men den muterer imodvæk stadigvæk, og den kan jo især mutere meget, når der er hundredvis af millioner, der bliver smittet i den tredje verden, hvor at som ikke fik nogen vacciner i uddelingen. Så altså, vi er nogen, der har prøvet at gøde lidt olie på vandet og sige, at det kan godt blive ret slemt til vinter. Altså, der kan godt komme masser af smittespredning til vinter, fordi det er slet ikke sikkert, at de her vacciner er så effektive og er sådan et supervåben. Og så kom der jo også data i løbet af sommeren, der netop antydede faldende beskyttelse i Israel, hvor man var startet, og i Katar. De var de første til at rulle ud big time allerede i januar og vaccinerede stort set hele befolkningen. Og der kunne man jo se ved sommer, der var der gået 4-5-6 måneder, der kunne man se, at beskyttelsen allerede var dalet betragteligt. Men det var som om, at man blev sådan lidt portrætteret nærmest som en anti-vaxxer, når man gjorde opmærksom på de her ting. Og det er fuldstændig absurd, når man er vaccineforsker og har fået, jeg ved ikke hvor mange vacciner selv, og givet sine børn osv., at man så ikke, altså at der er den her, enten er du for, eller også er du imod. Men det heldigvis ændrer sig rigtig meget nu, og der er bred anerkendelse af, at beskyttelsen falder, og der er den her vedholdende beskyttelse mod svær sygdom, hvilket jo er rigtig godt. Men i og med, at det er der, vi står, så er det jo også dem, der er risiko for svær sygdom og død for coronavirus, som vi skal sørge for at få vaccineret, og vi skal sørge for at få boostet dem. Og når der kommer nye vacciner, så er det helt klart min holdning, at det er dem, vi skal bruge dem på, og vi skal også lade være med kun at kigge i vores egen navle, men tværtimod kigge ud i den brede verden. Altså, jeg kan fortælle fra min egen familie, at min kone, hun er fra Guinea-Bissau, hvor jeg boede der i forbindelse med PhD, der mødtes vi, og hendes far døde i foråret, formentlig af coronavirus. Han sad i parlamentet, han har tidligere været formand af parlamentet, og han var uvaccineret. Det kan jeg høre. Og havde meget, meget slemt forløb. Ja, tak. Og det er jo sådan noget, som kunne være undgået, hvis man havde været mere solidarisk med vaccinerne. Ja. Der er rigtig mange sundhedsarbejdere, stort set alle også, i den tredje verden, der ikke er vaccineret. Det har givet rigtig meget unødvendig lidelse og død. Og det har vi så gjort for at vaccinere børn og unge, raske voksne, som ikke har nogen eller meget marginal gavn af at blive vaccineret, for at få en teoretisk beskyttelse. Ja, lige præcis. Og ud fra den tanke, at man kunne
forhindre smitten i at brede sig, altså noget over i retning af en zero-covid-strategi. Ikke fuldstændig zero-covid, men lidt derhen. Heldigvis ikke fuldstændig, altså, men den, lidt af den samme tankegang. Ja, vi skal minimere smitten mest muligt i samfundet, også hos folk, der egentlig ikke bliver særlig syge af det her. Ja, og det er jo noget, der har været præget af også, at der i starten kom frem, at der er 20% af børnene, de får long covid, og det er så slemt og alt muligt. Og det her senere studie viser så ikke passer. Det er meget få af børnene, der får for langtidsfølger. Og det primære langtidssymptom, det er jo sådan noget med mistet lugtesans. Og det er selvfølgelig rigtig træls, men det kan ikke retfærdiggøre, at vi lukker skoler og samfund ned osv. Og det gør da også mit indtryk, at den del mere var i starten, at man fik det problem. Men long covid er mere et problem hos voksne, og det er mere et problem hos dem, der har været indlagt til intensiv behandling og så videre, eller i hvert fald indlagt på hospital, og især hvis man har været indlagt på intensiv. Og det er jo klart, at du har flere langtidsfølger, hvis du har haft svær sygdom, og du har haft svær påvirkning af dine lunger, så giver det jo rigtig god mening, at det også er der, at du så har det svært bagefter. Og det kender vi også fra andre infektioner. Og det skal bestemt ikke nedgøres, altså, og covid skal heller ikke bagatelliseres. Altså, jeg var selv syg en uge, aldrig været så syg før, og min kone var rigtig syg, da hun havde det. Hendes far døde familie af det. Altså, vi har været rigtig påvirket som familie. Ja, ja, ja. Men det betyder ikke, at vi skal have den her voldsomme strategi, hvor vi jager covid rundt i manesien. Og du nævnte Kina før, og det er rigtig interessant faktisk at snakke om Kina, fordi der har vi 1,4 milliarder mennesker, som ikke har været smittet. Altså, det kan godt være, at deres officielle tal ikke er rigtige, men i deres officielle tal er der omkring 100.000 smittetilfælde, de har haft. Og deres vacciner virker ikke mod omikron, af hvad jeg har set. Og de har rigtig svært ved at kontrollere det nu. De har lige lukket en hård lockdown på omkring 15 millioner mennesker. Og det er et problem for os alle sammen, at det er sådan i Kina, fordi på et eller andet tidspunkt, så bliver smitten nødt til at eksplodere der, eller der skal komme en vaccine, der er væsentligt bedre end dem, vi har i øjeblikket. Eller de kommer til at køre den her zero-covid-strategi i en evighed og lukke ned, og det giver supply chain issues, og det har du mere forstand på end mig, men det vil påvirke hele verdensøkonomien, og selvfølgelig især påvirke Kina. Det er også interessant, at du nævnte Australien, fordi Australien har haft nogle helt drakoniske lockdowns, hvor altså folk er blevet tæsket på gaden, hvis de ikke havde maske på og sådan noget. Har der i hvert fald været nogle videoer med. Men de har erkendt, at det ikke er en farbar vej. Altså Melbourne havde været nedlukket nærmest et halvt år, fordi jeg samarbejder med nogle vaccineforskere der, som simpelthen ikke har været på kontoret i en evighed og sådan noget. Og sådan kan man jo ikke opretholde et samfund. Og man kan i hvert fald heller ikke retfærdiggøre det, synes jeg, når sygdommen trods alt er mild. Altså, nu nævnte jeg, at man bliver syg, og jeg har selv været rimelig syg, men det er en sygdom, der er slem for folk, der allerede er i risiko og har komorbiditeter og ældre osv. Ja. Så der skal være noget balance i det. Altså, det er ikke Ebola, vi snakker om, vel? Og lockdown så lang tid, det koster så meget og ophober så meget gæld, altså, som fremtidige generationer skal betale af på i mange årtier. Og hvad kommer det til at betyde for deres velfærd og deres sundhed og deres uddannelsesmuligheder? Ja, og vi kan jo se, det er jo en kortsigtet tænkning, fordi man udskyder et problem, man løser det ikke. Altså man skubber et problem foran sig. Det er jo noget, der har været meget svært at tale om i perioder, fordi man blev beskyldt for, at man ønskede, at folk skulle blive syge og dø, hvis man sagde, jamen vi kan nok ikke forhindre, at denne her sygdom er noget, som en meget stor del af befolkningen skal have. Men det, som måske trænger til at blive understreget, Frederik, det er, at du siger jo heller ikke, altså man har det udtryk på engelsk, let it rip, som en beskrivelse af en tilgang, hvor man siger, at vi skal nok finde os i, at det er mange, der skal have. Og altså, lad det bare sprede sig. Og det er jo ikke det, der er pointen, sådan som jeg ser det. De ressourcer, det fokus, man har på at forhindre så meget af den skade, som covid-19 gør, som muligt, den kunne man jo flytte over på at beskytte de sårbare. Altså hvis nu vi tager skolerne igen, der kan jo godt være nogle lærere, der for eksempel har svær astma eller et svækket immunforsvar eller noget. Ja. Og selvfølgelig er det et problem i folkeskolen, hvis du har på et givet tidspunkt 5-10% af eleverne, der er smittet med det her, og på en given skole kan der være mange, mange flere.
Men det kan man jo håndtere ved at beskytte de lærere, altså sørge for, at det er de unge lærere, der så underviser, og ja, så vil det selvfølgelig påvirke den her skole i en kort periode, mens eleverne lige præcis på den her skole har meget covid-19, og så kan man beskytte de lærere. Men det, sådan diskuterer man ikke det her. Det er ligesom, at man skal forhindre, at nogen elever overhovedet har den her smitte, således at de ikke kan smitte nogen lærere. Og langt de fleste lærere er vaccineret. Omikron er relativt mild. Og det vil typisk være ældre lærere og lærere med en komorbiditet, som kan være i fare for det. Og dem kunne man jo beskytte. Ligesom at man kunne beskytte plejepersonale bedre, sådan så de ikke smitter de ældre på plejehjemmene osv. Altså, det er jo man kunne teste dem mere. Og så skulle man det man i virkeligheden skulle gøre, det var, at man skulle tage det plejehjemspersonale, der har været tidligere smittet, og lade dem passe, de er der svageste, og fordi de har den bedste beskyttelse mod at blive smittet og mod at smitte videre. Og faktisk i forhold til, når vi snakker skolerne, så de svage lærere, der vil være nogle lærere, som er i risiko helt sikkert, og der vil være nogle, der måske heller ikke kan blive vaccineret på grund af immundefekter eller noget andet. Mm-hmm. Og det man kunne gøre, det var, at man kunne lade de lærere undervise de klasser, hvor der er rigtig mange, der har været smittet. Altså, det ville være en måde at mindske deres risiko for at blive smittet, og ellers så kunne man sige, at hvis man har en meget høj risiko for... Det er jo selvfølgelig ikke uproblematisk at flytte en lærer. Det er ikke uproblematisk, men det er mindre... Men det er mindre uproblematisk end at sidde derhjemme online, ikke? Og ja. At alle børnene skal sidde hjemme. Det er mindre problematisk, ja. Mindre problematisk, ja. Og så kunne man også sige, hvis der er nogen, der er ekstremt høj risiko for immundæmpende behandling med cancer eller et eller andet, så skulle man måske give dem en sygemelding, mens der er meget slem smittespredning, så man beskytter dem. Men at gå ud og tage sådan en one size fits all politik og bare banke hammeren ned og så sige, at vi lukker alle skoler i hele landet, fordi der er rigtig meget smittespredning i hovedstaden, så alle børnene i Sønderjylland og Vestjylland, de skal hjem fra skole. Altså, det giver heller ikke nogen mening, vel? Altså, og jeg synes faktisk også, at man skal være meget, meget påpasselig med det her med overhovedet at lukke skoler, fordi der er meget smittespredning. Altså, send børnene hjem, mens de er syge, og lad dem komme tilbage, når de er raske. Og for eksempel, jeg synes heller ikke, at det er specielt retfærdigt gjort, at børn, der har tidligere været smittet, de skal testes 2 gange om ugen i en uendelighed. Det kan jeg heller ikke rigtig forstå, når vi ved, at beskyttelsen mod gensmitte er så stor. Synes jeg, der er et andet aspekt, som lidt er glemt her i diskussionen om beskyttelse af de svageste, og det er, at jo flere af os, der ikke tilhører risikogruppen, der har haft sygdommen og dermed har en stærk naturlig immunitet, jo mere er de svage også beskyttet imod. Altså, vi vil jo på en eller anden tidspunkt få et element af flokimmunitet. Det er jo ikke et enten eller. Og det betyder ikke, at smitten slet ikke er i samfundet, men det betyder, at det er meget usandsynligt at møde en, der er smittet, fordi der er en stærk naturlig immunitet. Og det vil i sig selv beskytte de svage i samfundet. Så det, at du eller jeg bliver smittet, så skal vi selvfølgelig, mens vi er smittet, passe på, at vi ikke kommer i kontakt med og smitter en sårbar. Men bagefter, så er vi jo sådan set et bolværk imod de sårbare. Er det ikke korrekt forstået? Jo, med tiden er der ophober der sig jo naturlig immunitet. Ja. Så kan der komme en ny variant, som måske til en vis grad omgår den her naturlige immunitet. Altså det kan vi jo se med omikron, at den er lidt bedre til det end de tidligere varianter, men der ser dog ud til at være en pæn beskyttelse mod at blive smittet, og især mod at blive alvorligt syg. Og hvis man ikke bliver smittet i særlig stor grad, så smitter man jo også mindre videre. Altså så når virus ikke reproducerer sig lige så meget op i ens krop, og derved er det mindre sandsynligt, at man giver smitte videre. Tror du, at covid-19 på langt sigt vil bevæge sig i retning af at være noget, der vil fungere, altså være lidt ligesom en forkølelses- eller influenza-virus i samfundet? Altså det vil komme, der vil komme lidt mere af det, når der er sæson, og det vil ramme nogle sårbare, og det er nogle gange en tragedie, nogle gange så er det ligesom, altså hvis man er meget gammel, så er det ligesom sådan det er, at på et eller andet tidspunkt, så dør man af et eller andet. Men det er sådan, vi har lært at leve med influenza. Det er ligesom et vilkår i samfundet. Tror du, covid-19 vil gå ind og blive lidt det samme? Altså på sigt ja, men spørgsmålet er, om det er år eller årtier, eller hvor langt det drejer sig om. Ikke? Kunne det være årtier? Altså i hvert fald, når dem, der er unge i dag, bliver gamle,
så har de været eksponeret masser af gange til coronavirus, og så tror jeg slet ikke, det er noget, der er et issue i forhold til dem. Så vil vi være tilbage til, at det er nok influenza, der er mere farlig for dem. Jeg ved ikke, hvor lang tid det vil tage osv., men ofte ser man jo den udvikling, at sådan nogle virus ender med at blive mildere med tiden. Og det er sådan en form for overlevelsesmekanisme nok for virus i sig selv, at der ikke rigtig er noget gavnligt ved at slå verden ihjel. Så det kan vi jo håbe på. Det ser jo lidt ud sådan ud med omikron, at den er mildere. Det ser det ud til fra forskellige lande. Ikke? Så hørte jeg dig sige, hvis jeg forstod dig korrekt, at en del af en langsigtet strategi også bør være, at vi fokuserer nye vacciner, altså lad os sige, der kommer nye vacciner mod nye varianter, så skal vi jo igen til at have den her samfundsdiskussion om, skal vi vaccinere 6 millioner danskere, eller skal vi nøjes med at vaccinere de sårbare? Der synes jeg, jeg har hørt dig sige, at vi bliver nødt til at bevæge os over imod, at det her er noget, som vi giver de sårbare og ikke hele befolkningen, og altså deltid ikke børnene. Er det korrekt forstået? Det synes jeg helt klart skal være strategien, og jeg synes også, det skal være, altså man skal formentlig gøre det på samme måde, som man gør med influenza, hvor man vaccinerer op til sæsonen. Altså en af fejlene har nok været, at man ikke har været nok opmærksom på, hvor sæsonpræget coronavirus er. At det er jo helt, helt ekstremt, som så vigtig sæson er. Men der var Minds of 99-koncert der i, var det startede september eller sådan noget, og Danmark var over the news i hele verden, fordi vi holdt en åben koncert på den måde. Det var fordi, vi havde haft en dejlig varm sommer og testet samfundet i bund, og der var givet masser af vacciner, som gav en okay beskyttelse mod Delta. Så alle troede, det var slut og så videre. Og så kom vi til vinteren. Omkring december og januar, der var det for størstedelen af befolkningen gået 4-5-6 måneder, fra de var vaccineret, og så til hvor vi var. Og så begyndte smitten bare at stige, fordi vi havde det her helt forudsigelige fald, vi havde set også fra Katar og Israel, hvor beskyttelsen netop faldt markant i der omkring 4-5 måneder. Så det var meget forudsigeligt. Så du giver et bud på... fortsæt det der. Jamen, så det jeg tænker om det er, at der kommer nye vacciner nu, som beskytter mod omikron for eksempel. Det er på vej. Og der skal vi virkelig gentænke, om det virkelig er det værd, at vi starter en ny massevaccinationskampagne mod den på det tidspunkt dominerende variant, for så at stå i samme situation senere med en ny variant, som der ikke er specielt god beskyttelse mod. Og er det egentlig retfærdiggjort overhovedet at vaccinere så mange mennesker mod en sygdom, der ikke er farlig for dem? Og så synes jeg, at man skal gå ind og se på, vi har så mange gode tal, og gå ind og se på, hvem er det, der bliver svært syge, hvem er det, der bliver indlagt. Og så må man diskutere, hvad grænsen skal være. Altså, skal det være 20 år, skal det være 30, 40, 50, 60 år? Jeg vil sige, at man skal lidt op i alderen, før det giver mening. Altså, man kan tydeligt se, at risikoen for at dø af coronavirus og risikoen for at blive indlagt, den stiger markant omkring 40-50 års alderen. Hvis man har nogle komorbiditeter, diabetes, hypertension og den slags, så er det en rigtig god idé at blive vaccineret, også hvis man er yngre. Men ellers så synes jeg, at vores erfaring nu viser, at vi kan ikke stoppe coronavirus med massevaccination, på trods af en rigtig høj dækning. Og lande, der har endnu højere dækning end os, har heller ikke lykkedes med det. Så den strategi er for mig en dødsild, og det håber jeg, at vi får en debat om det er værd at gå den vej. Om ikke vi hellere skal sørge for, at vi har arsenalet klar, og så vaccinerer vi alle dem, hvor der er en klar benefit, eller i hvert fald en rimelig cost-benefit, og så forhindrer vi dødsfald og svær covid på den måde, og så sørger vi for, at resten af befolkningen har et normalt liv, bliver smittet løbende og bygger immunitet, og så er de beskyttet, når de engang bliver gamle, eller rager nogle livsstilssygdomme til sig. Og så må vi jo være gode som læger og som public health-forskere til at række ud til dem, som er 35 og overvægtige og har noget hypertension og måske ikke lever det sundeste liv, og prøve at få dem overbevist om at blive vaccineret, fordi det er sådan nogen, der blandt andet der dominerer på intensiv. Altså det er helt klart de uvaccinerede, der ligger der. Og det er dem, der er overvægtige, altså gennemsnits BMI. Da jeg kiggede på tallene fra november, der var gennemsnits BMI 30, og der var en klar overvægt af mænd. Og der var en klar overvægt af folk, der havde forskellige sygdomme med i bagagen. Så vi skal prøve at få fat i dem, og så skal vi selvfølgelig vaccinere vores ældre og beskytte dem og andre i risikogruppe. Men
tankegangen med, at hele befolkningen skal vaccineres, den har jeg hele tiden været betænkelig med, må jeg sige. Altså, jeg synes, man skal finde en grænse for, hvor der er en cost-benefit, og så skal vi give vaccinen til dem. Og så skal vi også nedtone hele vores fokus på covid og normalisere vores forhold til coronavirus. Og vi skal række ud også til dem, som er frygteligt bekymrede og bange. Altså, der var for eksempel en, der skrev til mig i går, som havde set, jeg vil til TV2 News, og skrev, at han er meget bekymret på de her langtidsfølgere af covid, og hvordan var jeg helt sikker på, at der ikke var det hos børn? Hvordan var jeg sikker på, at hans barn, hvis hans dreng blev smittet, hvordan var jeg sikker på, at han ikke om 10 år ville have en IQ, der var 20% lavere, fordi han havde haft, eller 20 point lavere, fordi han fik covid, fordi jeg argumenterede for, at det var okay, at børnene bliver smittet løbende, og vi alle sammen kommer til at blive smittet. Mm. Der er jo sådan nogle holdninger ude i samfundet, altså ja. Det her er blevet pustet meget op. Effekten af vaccinerne er blevet talt op, og det har også i en vis grad været fair nok, fordi vi troede jo, at det ville virke rigtig godt. Så vi ville gerne overbevise tvivlerne, men nu kan vi se, at den effekt ikke er særlig god. Men derudover er de her risici også blevet talt helt vildt op. Altså, og vi bliver nødt til at veje, hvad er risikoen egentlig ved det her? Og hvis man ser for eksempel i USA, der har man lavet sådan nogle befolkningsundersøgelser, man bare spurgt, sjovt nok især demokrater faktisk, hvad er risikoen for at blive indlagt, hvis du får coronavirus? Og så er der mange, der har sagt, at det er mindst 50% eller 60% af risikoen for at blive indlagt. Wow. Og det er den jo ikke engang, hvis du er 85, vel? Altså hvis du er 85 i Danmark, så tror jeg, det er omkring 20%, der er indlagt eller sådan noget. Mm. Jeg kiggede på tallene i går, altså, og det er jo rigtig højt, men det er jo milevidt fra hvad befolkningens opfattelse af den her sygdom egentlig er. Så det kunne være interessant at lave en lignende undersøgelse i Danmark egentlig, ikke? Altså hvor bange er folk egentlig for det her? Det kunne man godt spørge Michael Bang-Petersen, om man ikke kunne få lavet. Han har virkelig givet nogle gode bidrag, og det vil være interessant at høre befolkningen. Hvad tror de risikoen for et barn, der får coronavirus, er for at blive indlagt, for eksempel? Ja. Fordi for 5-11 år er det omkring 0,1-0,2%, ikke? Altså, og det er jo bekræftet tilfælde. Der er jo væsentligt flere, der har været smittet, som slet ikke bliver indlagt. Og det er over 40% af de indlæggelser, som er under 12 timer i varighed. Det vil sige, det er nogen, der nærmest bliver vendt i døren, ikke? Ja. Og så er der også en anden del af dem, der bliver indlagt af andre årsager. Man har en positiv test. Altså antallet på intensiv er meget, meget lavt. Og det er jo bare rigtig dejligt og lykkeligt, at det ikke er en svær sygdom hos børn. Men det synes jeg også er vigtigt, at folk faktisk er bekendt med det. Og bekendt med, at det ikke er verdens undergang, hvis deres barn bliver smittet. Og man hører, men folk skriver også utallige historier med, at så jeg var vaccineret, og så kom jeg hjem og smittede mine børn, og de havde lidt snue i en halv dag, og så var det altså. Ja. Det er vigtigt, at vi får en forståelse af, hvad det er for en sygdom, vi snakker om, fordi ellers så kommer vi til at gøre nogle ting, der er helt overdrevet. Ved du noget om senfølger af andre sygdomme, altså influenza for eksempel, senfølger for børn af det? Jeg ved, at kyssesyge det ved alle, er noget, som giver senfølger i nogle gange et halvt og hele år. Det er trods alt en sygdom, som en meget, meget stor del af unge mennesker får, som vi bare accepterer, at de får. Ja, jeg har ikke studeret det grundigt, vil jeg sige. Altså det, jeg ved generelt, er, at mange infektioner kan give senfølger. Og det er især korreleret til, hvor svært syg man har været. Ja. Og det er det samme, vi kan se for coronavirus, at hvis man har været indlagt, især hvis man har været på intensiv, så er der svære senfølger. Og der har jo været mange rapporter om senfølger i starten, og vi var mange, der var rigtig bekymrede, men det er som om, at det er lidt der gået i sig selv, og der ikke er lige så meget af det længere. Altså, så jeg er mere positiv. Vi har nogle senfølgeklinikker, der for nyligt har givet nogle meldinger om, som lød forholdsvis bekymrende, synes jeg. Men, okay. Men jeg kender ikke med antallet af mennesker, der får de her senfølger. Jeg kunne høre den om, og nogle af dem har dem forholdsvis længe. Af det, jeg har set, så er det primært et problem hos voksne. Ja. Der er blandt andet et data frem fra UNS i England, hvor de netop havde kigget, og de havde en kontrolgruppe. Altså studierne generelt af senfølger er ret lav kvalitet, og ofte uden en kontrolgruppe, så det er bare folk, der har været smittet, og så spørger man dem, hvordan har du det, og så videre. Og hvis man så spørger folk, der ikke har været smittet, så har de også haft det rigtig dårligt i løbet af pandemien. Og faktisk har man også, der er også nogle data, hvor at bare det, man troede, at man har været smittet, det gør også, at man har flere senfølger.
Så, men det er selvfølgelig ikke et problem, vi skal negligere. Placebo er et stærkt og velkendt ting. Ja, sådan en form for effekt. Ja. Men i de engelske data, så blandt børn, der var der ikke en højere prævalens af senfølger blandt børn, der havde været smittet, versus børn, der ikke havde været smittet. Altså, de er alle sammen påvirket i en eller anden grad, men det er fordi, der har været skolelukning, eller jeg ved ikke, hvor meget de har haft skolelukning, men de har været sendt hjem måske, de er blevet testet, og der har været udbrud i klasserne. Og sådan. Altså, alle har været påvirket der, og især børn. God pointe. Der er også senfølger, de restriktioner, vi laver for at forhindre smitten. Ikke? Ja, altså alting, vi vælger at gøre, det har jo en eller anden form for effekt. Så restriktioner har bestemt også været noget, der i sig selv giver senfølger, eller i hvert fald giver symptomer. Ja. Så det mest hos voksne, de data, jeg har set, er det mest et problem hos voksne. Et emne, som er næsten tabu, fordi man bliver beskyldt for, at skræmme folk for at tage vaccinerne eller være antivaxxer eller sådan noget. Det er jo den her diskussion af senfølger af vacciner. Ved du noget om det? Altså det, noget jeg tænker på, det er, hvis et er at få to stik, noget andet er at få et tredje stik, og skulle have booster flere gange om året, og en ny type vaccine, som vi ikke ved helt nøjagtigt, hvordan kroppen reagerer på lang sigt. Er det noget, der bekymrer dig? Altså, jeg vil sige det sådan, at vi arbejder med uspecifikke effekter af vacciner, og vi har både vist, at nogle vacciner giver en ekstra gavnlig effekt på ens overordnede sundhed, så man har mindre risiko for at få andre infektioner. Det gælder for eksempel Calmette-vaccinen, som jeg forsker i. Det gælder også MFR-vaccinen, oral polyvaccinen. Og så har vi også set, at andre vacciner kan gøre det modsatte, hvor man har en større risiko for at få infektioner. Jeg har ikke set noget sådan god evidens for, at der skulle være senfølger af vaccinerne, men det vi selvfølgelig også ærger os over, det er, at man ikke har undersøgt de uspecifikke effekter af mRNA-vaccinerne og de andre covid-vacciner. Prøv lige at forklare, hvad uspecifikke... Vi har faktisk haft det med, ja. med... Jeg har haft Christine Stabel-Bent på to gange, vi kan lægge til begge afsnit i show notes. Hun har forklaret det lidt, men til jer for dem, der måske ikke har lyttet til de to afsnit, der ikke har tænkt sig at gøre det lige præcis nu, så prøv super kort at fortælle, hvad uspecifikke effekter er, og hvad hypotesen er om, hvorfor de er der. Ja, altså... Det går ud på, at de intentioner, vi giver, de ofte har en overordnet effekt på vores helbred. Og det vi så har set, det er, at Calmette-vaccinen, MFR-vaccinen, oral polyvaccinen, de har en gavnlig effekt, så man er ekstra beskyttet mod andre infektioner. For eksempel for Calmette-vaccinen, som jeg har forsket rigtig meget i, der har vi lavet lodtrækningsstudier i Vestafrika, hvor vi har givet Calmette ved fødslen eller ikke. Til nyfødte med lav fødselsvægt. Og der havde de 40% lavere risiko for at dø af andre infektioner end tuberkulose i den første levemåned. Og jeg viste i min PhD, at de havde over 50% mindre risiko for at dø af sepsis, det man kalder blodforgiftning. Wow. Så den har fantastiske effekter på immunsystemet, og jeg plæderer jo for, at vi skal sørge for, at så mange som muligt får den vaccine ved fødslen. Og vi har faktisk også nu data, der lige er kommet frem her juleaftens dag, der indikerer, at det faktisk også er rigtig vigtigt, at ens mor er vaccineret. Hvis din mor er vaccineret, så får barnet også over 50% mindre risiko for at dø af sepsis, blodforgiftning i de første 6 uger af livet. Det har vi rigtig meget data på vej om også. Det er det, jeg forsker i primært nu, og tænker mig at skrive en doktormedafhandling om. Så der er nogle vacciner, hvor der er en rigtig gavnlig effekt af at blive vaccineret, også mod andre sygdomme. Men vi har desværre også set, at for nogle vacciner, så kan der være en negativ effekt, hvor man kan have en øget risiko for andre infektioner. Vi ved ikke, om det er tilfældet for coronavirusvaccinerne. Den måde, man kunne undersøge det på, det var, hvis man i de randomiserede studier havde haft follow-up i et år, eller et halvt år bare, eller lignende, men hvor man havde lang follow-up, og man så på de generelle tal, altså hvad er risikoen for at dø i vaccineret og kontrolgruppen, hvad er risikoen for at blive indlagt, og af alle årsager, ikke bare coronavirus. Og de tal har vi desværre ikke, fordi Pfizer og Moderna, de valgte at vaccinere kontrolgruppen allerede omkring 3-4 måneder. Så kan man jo ikke rigtig følge det længere end det. Det er ikke noget, jeg er voldsomt bekymret for, vil jeg sige, men jeg ærger mig over, at man ikke har undersøgt det, fordi det vil også være et ekstra argument til at overbevise eventuelle skeptikere, at man kan sige, at vi har også undersøgt, hvad den overordnede effekt på din sundhed er, og der her kan vi vise vores data,
at der er ikke noget at bekymre sig for. Altså, der har man skudt sig selv i skoene væk og lave de undersøgelser. Ja. Men det kan man vel stadigvæk gøre, fordi man har jo stadigvæk nogen, der er vaccineret, og nogen, der ikke er vaccineret, ikke? Ja, men problemet er, at det er meget, meget sværere at gøre på en overbevisende måde, når det ikke er... Altså for sammenlignelige grupper. Når det ikke er tilfældigt, hvem der er vaccineret, og hvem der ikke er. Men folk selv har valgt. Så årsagen til, at de har valgt det ene eller det andet, har indflydelse på deres generelle sundhed. Der er heftige, velkendte, velbeskrevne bias, som man kalder det, eller confounding, ja. Hvor at der er forskel i dem, der bliver vaccineret, og dem, der ikke bliver vaccineret. Ja. Ja. Og dem, der er vaccineret, de er sundere. Altså, der er noget, der hedder healthy vaccine bias, og så er der også et selektionsbias, fordi dem der er gamle, hvor der er jo enormt høj vaccinationsdækning på sådan 98-99%, den lille bitte andel, der ikke er blevet vaccineret, det er ikke bare anti-vaxxere, som er 85 eller 90 år gamle. Det vil ofte være nogen, som er svært immunsvækket, eller står lige med døden, altså de må i bund, de er lige ved at skulle dø, og man tænker, det er ikke værd at vaccinere min oldefar, fordi han er alligevel terminal, han har svært prostata cancer og er lige ved at dø, så han er ikke vaccineret. Så man kan ikke bare, og jeg synes faktisk også, det er ret problematisk, at der er mange, som deler sådan nogle vildt imponerende tal for dødeligheden blandt vaccineret og uvaccineret, hvor at, altså, der er et gigantisk forskel. Og det er ujusterede tal, hvor man slet ikke tager højde for, hvem der er blevet vaccineret og hvem der ikke er blevet vaccineret. Altså, det ser jo rigtig godt ud, og der er en god beskyttelse mod svær sygdom mod død. Det er der ikke nogen tvivl om, men man behøver heller ikke at overdrive det ved at bruge ujusterede tal, hvor altså, man har en fuldstændig selekteret gruppe, som ikke er blevet vaccineret på grund af, at de ikke kunne, eller de ikke har adgang til e-box, eller de er modbundte og vil dø inden for et par uger, de terminale, så er det jo klart, at deres dødelighed er meget højere end en 85-årig tidligere direktør fra Nordsjælland, som har fået sin booster, så snart han kunne. Og, altså, så det... Hvad siger du til de her... Nu så jeg Rasmus Jarlov skrev på Twitter på et tidspunkt, at han vil lige gøre opmærksom på, inden nu man skiller sig meget ud på dem, der ikke er fuldt vaccineret, at han fik et vaccinestik, og så fik han vist nok, så vidt jeg husker, nogle hjerteproblemer, som gjorde, at hans læge sagde, at han skulle ikke vaccineres med yderligere. Jeg har faktisk mødt et par andre, også fået nogle henvendelser. Nu har jeg begyndt at blande mig lidt i den her debat, selvom jeg jo ikke ved noget så spændt om vacciner. Fra folk, der har fortalt deres egen personlige historier, og nogen af fortæller historier om, at de er blevet ret alvorligt syge. Det er jo svært at vide, om det er på grund af vaccinen, eller om det er en tilfældighed. Altså, når man vaccinerer så mange mennesker, så må der jo være nogen, der også bare tilfældigt bliver syge, efter de er vaccineret, uden det har noget med vaccinen at gøre. Så det må være svært at afgøre. Men man hører de her historier også om læger, der så fortæller folk, du skal ikke vaccineres igen, du har fået en vaccine, du kan tydeligvis ikke tåle det. Stop nu. De mennesker har jo så også i en utålelig situation, fordi de nu skal testes evig og altid for at kunne foretage sig noget som helst i samfundet. Det er sådan en anden problemstilling. Men hvad er din vurdering af det her? Altså, der er jo dels noget reelt sundhedsmæssigt i det, men man kan også frygte, at man kan få en eller anden reaktion. Altså, når så mange mennesker bliver presset lidt til at få den her vaccine, som de måske ikke er voldsomt interesseret i, og hele diskussionen er sådan lidt i retning af, jamen, altså, hvis ikke du bliver vaccineret, så må vi lukke samfundet ned, og det er din skyld, hvis de gamle dør, og du kan ikke få på restaurant, medmindre du er vaccineret eller bliver testet hele tiden. Og så føler folk sig lidt presset til det her, og hvis de så bliver syge, så kan vi tænke, at det må være på grund af vaccinen. Altså, det er også en ting, der gør også rent psykologiske effekter af, at udrulle et vaccineprogram på denne her lidt hårdhændede måde. Så der er også to spørgsmål der, Frederik, undskyld. Det ene, det er, har du en vurdering af det her? Er der en reel risiko, eller er der ikke grund til at være bekymret for, at det her vil ramme en lille gruppe med nogle bivirkninger, som kan være mere alvorlige og mere også længerevarende? Og så de mere sådan psykologiske effekter af, hvordan alle mulige mennesker kan tro, at noget skyldes vaccinen, og vacciner der generelt måske derfor kan få et dårligere ryg i befolkningen, hvilket jo ville være en tragedie, fordi hele vaccinationsprogrammet har været utrolig vigtigt for folkesundheden. Altså, det er jo meget menneskelig sådan psykologi, at hvis man oplever et eller andet efter der er sket noget i ens liv, man er blevet vaccineret eller noget andet, så har man tendens til at koble det til det. Og det er jo derfor, at lodtrækningsstudierne er vigtige, fordi det er der, hvor man har en kontrolgruppe, som har fået er blindet
Så de ved ikke, om de har fået vaccinen eller ej, og der kan man sammenligne. Der kan man få en rigtig sammenligning af, hvad er risikoen for bivirkninger i kontrolgruppe og i vaccinationsgruppe. Og igen, det er derfor, jeg synes, det er rigtig ærgerligt, at man valgte at vaccinere kontrolgruppen tidligt i studierne. Det gør man ikke normalt. Altså normalt vil man vente et års tid, måske endda 2 år eller 1,5 år, især når det gælder børnevaccinationer, men netop for at kunne følge befolkningen i en længere periode, og så kan man se, om der er øget tendens til bivirkninger eller ej. Nu har man forfaldt sig til det her system med indberetninger af bivirkninger, og det er mere usikkert, fordi det er ikke alle bivirkninger, der bliver indberettet, det er ikke alle bivirkninger, der bliver koblet til vaccination. Altså, så det synes jeg bare er ærgerligt. Og omvendt, at der er bivirkninger, der bliver koblet til vaccination, hvor man ikke kan vide det. Det kan også ske endda op. Der er masse støj i de data. Lige præcis Rasmus Jarlovs historie der, den er meget plausibel, fordi vi ved, der er myokarditrisiko, især for mænd i hans aldersgruppe. Jeg vil tro, jeg ved ikke, om han er over eller under 40, men i hvert fald for under 40-årige, der er der mere risiko for at få myokardit. Hvis man som er en hjertebetændelse. Noget hjertebetændelse. Ja. Der er risikoen højere, for er der lige kommet data ud fra England. Den er højere, hvis du er blevet vaccineret, end hvis du er blevet smittet med covid. Så det er en helt reel bivirkning. Den er heldigvis sjældent. Og den er så sjældent, at vi kan tillade sig at sige, at for eksempel 40-årige eller 30-årige, dem kan vi roligt vaccinere, fordi de gavnlige effekter af vaccinen er større end risikoen for det her. Altså der synes jeg jo så, at man skal opveje, hvad er det for en 30-årig, vi snakker om? Fordi hvis det er en 30-årig triatlet, som er rigtig sund og rask og har en minimal risiko for at få svær covid, så er det måske ikke værd for ham at løbe en lille risiko. Altså det er opvejning af meget små risici. Men så er det måske ikke værd for ham at blive vaccineret, medmindre man så ved, at det er det, der ligesom kan stoppe smittespredning og stoppe pandemien, men det kan vi jo se, at det ikke gør nu. Så der er det jo en overvejelse, altså hvor lang tid beskytter den her vaccine, og hvor god er den egentlig? Og det var den overvejelse, vi også gjorde for vores datter. Jeg har selv kigget på data fra de randomiserede studier, og der ser det ud til, at risikoen for det, man kalder altså en stor pærevælling af svære bivirkninger, eller severe AEs, den er omkring 0,3% i vaccinationsgruppen og 0,1% i kontrolgruppen. Så forskellen i risiko er 0,2%. Og det er faktisk ret konsistent på tværs af de studier, der er lavet for børn og unge, altså under 15-årige. Det er en lille risiko, og det kan godt være, at det er tilfældigt, men det er immer væk stadigvæk et tal, som går igen i de forskellige studier. Og 0,2% ekstra risiko for svære bivirkninger, som er producenterne, de har sagt, om det har ikke noget med vaccinen at gøre, fordi det, altså det, jeg har ikke kigget på hver enkelt af diagnoserne, men de har sådan ligesom blændet, vurderet, kigget på hver enkelt bivirkning og sagt, det var ikke relateret til vaccinen. Og det kan også godt være, det er rigtigt. Men der er bare den tendens, at der er lidt flere i vaccinationsgruppen end i kontrolgruppen på tværs af de forskellige studier. Så jeg kigger sådan lidt på, okay, hvad er worst case scenario for min 5-årige? Det er måske, at 1 ud af 500 får en svær bivirkning af forskellige art. Det, der i hvert fald, det kan man i hvert fald ikke afvise på baggrund af de data. Og så ser jeg på, hvad er hendes risiko egentlig for at få svær covid? Altså overordnet set, så er det omkring 1 ud af 1000 for børn i hendes aldersgruppe, og for raske børn vil det formentlig være lavere end det. Så potentielt, så ved at vaccinere hende, så udover at der er nogle forventelige bivirkninger, hvor hun bliver træt og dvask og måske lidt syg en dag eller to, altså det er måske 50-60% eller whatever, der får det, så er der også den her risiko for svære bivirkninger. Det opvejer så mod, hvad er hendes risiko for at få svær covid, den er meget, meget lille. Og hvor lang tid rækker den beskyttelse egentlig? Ja. På daværende tidspunkt for en måned siden, der så vi ind i måske 4-5 måneder, 6 måneder, der var den ned omkring 50%. Så jeg kunne sådan set forvente, at hun ville blive smittet alligevel. Så er der et andet aspekt i det, som er det her MISC, sådan en svær sygdom, som barn kan få. I Danmark er der omkring 104.000, der får det, altså hvor de ofte skal på intensiv og alt muligt. Rigtig, rigtig trælsyndrom, hvis man kan få af covid. Det er omkring 104.000, der får det, og så er der det her med de her senfølger for børn, som det tyder på, at der ikke rigtig er værd at snakke om for børn. Men hvis vaccinen ikke rigtig beskytter på den lange bane mod at blive smittet, så er jeg ikke overbevist om, at man er beskyttet mod det her MISC.
og heller ikke mod sine følgere, fordi hvis barnet alligevel kommer til at blive smittet, så kan det godt være, at der er mindre risiko for alvorlig sygdom, men det begynder at blive lidt for abstrakt og teoretisk til, jeg synes, det er reelt værd at snakke om. Så jeg går tilbage til, hvad er hendes risiko for svær sygdom, og hvad er den potentielle risiko for almindelige bivirkninger og for svære bivirkninger. Og der synes jeg ikke, at det er der op til, at det giver mening at vaccinere hende. Og en uge efter den beslutning, så havde vi så to smittede i vores husstand, og hun kunne ikke engang mønstre en positiv test. Så det synes jeg var den helt rigtige beslutning, og det er endnu mere blevet understreget nu af, at beskyttelsen jo så er lavere mod omikron, end den var mod delta. Ja. Altså, der var der trods alt lidt mere mening i det i forhold til, at man måske kunne beskytte de ældre og sådan noget, men jeg var stadigvæk betænkelig, og nu synes jeg ikke, at der er meget mening i det. Det må jeg indrømme. Det er jo sådan set meget bemærkelsesværdigt, det du siger lige nu, fordi du kommer jo i virkeligheden med en anden anbefaling, end myndighederne gør i øjeblikket. Altså, myndighedernes anbefaling er jo ikke for at beskytte børnene. Jeg tager udgangspunkt primært i mit eget barn. Jeg tænker selvfølgelig også på samfundet og på samfundstankerne, men myndighedernes anbefaling tager udgangspunkt i at beskytte de svage, beskytte de ældre. Så det er jo ligesom med det i betragtning. Jeg vil sige, at der er behov for, at myndighederne bliver meget mere klare i spyttet om, hvad den samfundsmæssige gavn egentlig er her. Jeg savner, at de siger, at det her det vil formentlig, ifølge vores egen data, udskyde smitten blandt børn i en måneds tid. Og jeg antager, at deres argument for det er, at vi går også ind i en svær januar og februar. Så det er værd, at vi køber os en måned. Det antager jeg af deres argument. Det er ikke det, jeg hører dem sige. Altså man kan sige, jeg synes, det er okay stadig at anbefale vaccination og så videre, men jeg synes bare ikke, at man kan gå så langt, at man siger, at skoleåbningen eller skolelukningen, det er betinget af, hvor høj er vaccinationsdækningen. Det synes jeg er for langt at gå. Ja. Men det er stadig fair nok at sige, okay, vi anbefaler at blive vaccineret, og der er stadig en lille smule delta måske, der cirkulerer og så videre. Men jeg synes bare ikke, at det er et godt argument for, at det er det, der skal være afgørende for, om skolerne kan være åbne eller ej. Der skulle det være, hvis intensivafdelingerne er ved at vælte, og der er folk, der dør i hobetal. Og det er der jo ikke, selvom der har været over 10.000 smittede i ugevis nu. Altså, jeg synes faktisk, vi står et rigtig godt sted, og jeg synes, vi skal ikke tale det her op til mere, end det er. Jeg blev meget overrasket over den debat med skolerne, det må jeg sige. Ja, ja. Så sagde du også noget, og så skal vi også have rundet af, Frederik, her på din fridag, hvor du tager ikke på arbejde for at snakke med mig. Tak for det. Men du sagde også, at du sådan set ville sige det samme om en 30-årig ud fra vedkommendes sådan eget perspektiv, ikke? Altså du sagde en triatlet, jeg ved ikke om damer, der er trods alt ikke så mange af, men jeg antager, at du mener en slank og sund og rask, og rask 30-årig uden alvorlige noget der svækker vedkommendes immunforsvar på den ene eller anden måde, eller en lungesygdom eller sådan noget, hypertension, diabetes, overvægt, der bør man også Så er det en rigtig god idé. Hvis man har sådan nogle lidelser, så er det en rigtig god idé at blive vaccineret. Ja. Også hvis man er 20. Ja. Men hvis ikke, så kan man godt tage det med ro. Ja. Og når vi så er i en situation, hvor vaccinen måske oven i købet kun holder en måneds tid eller to, jamen så skulle vi altså se for os, at hele befolkningen skulle boostes, lad os så sige, en gang i kvartalet. For at smitteargumentet forsvandt. Og beskyttelsen mod sygdom, den er der i forvejen. Beskyttelsen mod alvorlig sygdom er der i forvejen. Plus, indtil videre ser det sådan ud, ja. At langt de fleste bliver ikke alvorligt syge under en vis alder. Og det bærer os igen over i retning af, jamen altså, vi må et sted hen, hvor dem vi vaccinerer, det er dem over en vis alder. Så nævner du cirka 50 år. Kunne det også være højere. Det kan diskuteres, og det fordrer jo gode grundige studier af risikostratificering. Hvor er det bedst at sætte ind? Og hvor er det bedst at sætte ind, sådan så vi redder flest verdensliv på verdensplan? Flest menneskeliv på verdensplan, fordi det
altså Danmark har generelt en utrolig god historie med at have et meget, meget globalt udblik og enormt meget globalt ansvar. Og der synes jeg godt, at vi kunne tage fat i debatten. Jeg synes også, at jeg manglede nogle kritiske spørgsmål fra journalister, da vaccinationen af børnene blev indført. Hvorfor gør vi egentlig det her, når WHO kalder det en skandale? Det har de gjort. De har sagt, at det er en kæmpe skandale og helt ufatteligt, at vi booster unge, raske mennesker, og vi vaccinerer børn, når der er så mange i resten af verden, der ikke er blevet vaccineret, som er i risiko eller som er sundhedsarbejdere osv. Ja. Så det aspekt skal helt klart med, men jeg tror ikke, at vi kommer ud i, at almindelige mennesker skal vaccineres hver tredje måned og sådan noget. Altså det, jeg tror snart, det vil bevæge sig hen i noget med vaccination op til vintersæsonen, eller influenza, altså omkring oktober cirka. Om det bliver massevaccination igen, det må vi se. Det kommer an på, hvor meget naturlig immunitet vi får opbygget nu og i foråret. Vi må forvente, at smitten kommer meget lavt ned i løbet af sommeren. Jeg har svært ved at se, at det skulle være nødvendigt at vaccinere alle. Det kan godt være, at man kunne gå den vej, men jeg vil foretrække, at man satte ind der, hvor at man beskytter dem, der er i risiko. Som jeg sagde, jeg synes, vi skal overveje, om ikke omikron er en velsignelse i den forstand, at der er rigtig mange, der bliver smittet, men det afspejler sig ikke i indlæggelsestallene. Det er jo nogle meget, meget høje tal. Vi tester selvfølgelig også lidt mere og sådan noget, men det ser bedre ud, og der er få på intensiv, og det er det, der skal være den vigtigste parameter. Super. Frederik Schjølz Buchholzer, tusind tak, fordi du var med i Samfundstanker her i mellemjulen den onsdag den 29. december 2021. Det var en fornøjelse, Martin.